Kasper, du var ikke helt tilfreds med forsvaret ved pausen. Hvordan synes du, det skrevet frem i anden halvleg? Ja, men altså, mit ønske om at komme væk fra 4-2-forsvaret tilbage til 6-0, det er jo heldigvis hørt. Og vi får lavet nogle justeringer. Bolden kommer i midtzonen. Det virker utroligt godt. Og vi spiller også langt hurtigere i anden halvleg. Altså alle facetter. Forsvar, kontra, angrebsvild. Jeg tror, det er det, der gør forskel. Vi var meget, meget sløve i første halvleg. Det var en præstation, der ligger langt under det, vi kan være bekendt. Det lignede utrolig meget opgøret i sidste her for 3 uger siden. Der var I heller ikke helt klar fra start, eller hvordan ser du det? Hvorfor kommer I skift start væk opgør? Jamen, det er jo ikke kun det ene hold. Det er jo ikke kun vores præstation, der afgør, om vi er foran eller bagud. Altså, i dag er der stor forskel på deres målmandspræstation i første halvleg og anden halvleg. Det gør det væsentligt lettere. Enten er det os, der skyder bedre, eller dem, der bliver trætte, eller hvad det er. Men altså, sådan nogle ting spiller jo også ind, at vores tyske spiller jo også deres kort rigtig godt i første halvleg. Og hvad siger du til den overordnede præstation ellers i dag? Det har været langt over forventning. Altså, vi ligger nummer 1 og har tabt 3 point. Og så vidt jeg husker, havde topholdet sidste år det samme antal point, som vi har nu. Og det var et hold, alle kaldt fantastiske. Så må vores jo også være temmelig godt. Jeg er utrolig til stolt med over vores præstationer, og i det hele taget alt, hvad vi har klaret og få stablet på benene på 4 måneder. Tillykke med endnu en sejr i hvert fald. Tak skal du have.